Hvad så YouTube, Russisk Isbjørn her. I dag har jeg Mugge YT og Niklas T med mig. Dag YouTube. Ja, så er vi sgu nået til episode 2, og der er sgu 2 andre, der joiner os. Det er Fischer, og det er Mads. Isbjørn. Okay, Isbjørn, okay, fint. Vi har snydt lidt på huset, vi har lavet noget glas, og så har vi lavet vores... Jeg har lavet glas. Vores indgang her. Hvor kan jeg lave glas? Jeg flytter hjemmefra. Ja, så har vi ikke nogen penge nok. Så nu, jeg tror vi går i gang med første salen nu. Skal være flere sal? Der skal være 3 sal på. Det var det jeg sagde i sidste episode. Nej, det sagde du sgu da ikke. Jeg sagde det i sidste episode, Mikkel. Det sagde du ikke. Skriv lige noget i kommentaren. Sig lige Mikkel han tager fejl, for jeg sagde det i sidste episode. Jeg tager aldrig fejl. Rewatch sidste episode. Har I en guldskål, eller hvordan er det man claimer? Nej, du er så dum, Emil. Emil og... Emil, når det faxer på. Emil, når det faxer på, så er det jo ikke gudskov. Jeg kan godt se, hvor du sagde, du er noob til Minecraft. Jeg går ud og finder noget oak tree. Okay. Hvad fanden skal vi så bruge til det? Nå. Fucking claim. Det er faxing claim, du fucking skal bruge, men du kan ikke claim, fordi du ikke er mod. Jeg har kun kørt Alexander mod. Men... Så det er også der ikke noget men. Ikke noget men. Jeg tænker, skal vi arbejde på en træfarm? Den her episode, og så er der nogen, der bygger hus. Jeg tænker, Mads og Emil, kan I lave en træfarm? Nej. Så går det galt, det kan jeg ikke. Jeg kan allerede godt høre masser af negativ. Ellers så... Mikkel, skal vi så lige lave træfarmen, og så... Ja, vi laver træfarmen. Og så bygge videre på huset efterfølgende. Nogen, der har en spand? Nej, hvad skal du bruge spand til? Vand? Nej, du skal ikke bruge... Nej, du laver ikke nogen spand, Emil. Mikkel, kan jeg få dig til at lave en låge? Jeg tror ikke, den er. Mikkel, kan du lige lave en låge? Jeg tror, jeg skal lige have noget. Det er på 3, det. Det er godt. Det er godt. Du er fandme ulækker. Jeg har fået lov her, Alexander. Ja. Det er en trapdoor. You failed. Nå, en låge! Så jeg har en, Mikkel. Nej, jeg har også en. For jeg tænker... Alexander her. Alexander. I ved godt, de der træer, der er dark oak, de kan altså godt vokse, hvis de sætter 4 op ad hinanden. Ja, det ved jeg godt, men jeg gad bare ikke, hvor jeg har kun 3 og så. Jeg laver vores farm herovre. Hvor fuck er du hen, Alexander? Jeg vil gerne lave en mine tæt på huset. Der er en mine tæt på huset. Nej, du må lave din egen mine. Bygger den lige ved siden af huset. Jamen, jeg har en lige ved siden af huset, men du må bygge det dog. Min mine, det er sej. Din mine. Nej, Emil, den tager du ikke. Op. Emil, op med dig. Op. Hvor er den inde? Den her mine har vi snydt os til. Det må du ikke. Den her mine, den er her med at lukke af. Spag, mand. Det kan være savage mode lige nu. Hvad? Hvad, Mads? Mads. Hvor er den henne? Og mine henne? Gummi. Fucking lorteblok, mand. Dræb mig. Bare stadig Mikkel, yes. Hvor stor skal den lige være, mand? Ej, det er noget af det dummeste, man kan gøre sådan en mine her. Du er dum. Jeg er bare et bedre måde. Rulle. Jeg vil gerne det. Jeg laver min egen. Jeg laver kraftstræk på min egen. Og Emil, jeg tænker lige på, om du har... Vi skal have... Kan vi godt tage 2 låger på? Det kan vi godt. Vi skal bruge 2 låger, Mikkel. Du har en, ja, jo, jeg har en. Jo, så sætter du den herover. Så jeg claimer lige. Men jeg er ikke kommet. Nej, hvorfor kan jeg ikke sætte noget home? Sæt home. Har du et home? Mads. Vi skal lige bruge en til låge. Mikkel, klarer du den? Jeg har lov. Nej, Vi sætter lige F-home her. Hallo, Alexander, jeg sætter lige F-home her. Fuck. F set home. Har vi flere saplings i kisten? Jeg har 5 saplings på. Oakwood saplings.
Jo, Oakwood, ja. Jeg kender, at de kan altså ikke vokse til på den, tror du det? Jo, det kan det godt. Og det er en blok, okay. Alt kan ske. Jeg har Sapix. Det kan sagtens vokse. Dem ringer. Hvad så de fede dyr? Nu må du fandme godt snart til at sende mig den IP. Jamen det overgår jeg ikke. Efter det her sender den. Nej, Mikkel, kan du ikke bare lige hurtigt kopiere det, og så sende det i Skype? Nej, for jeg skal skrive til dig, for jeg har ikke noget sted, hvor jeg kan kopiere det. Så bare skriv det. Jeg skriver det efter det her. Please. Jeg sidder lige op til her. Så lægger jeg på. Ja, og så der kan man så høre Mikkel diskutere. Yes. Hold kæft. Perfekt måde at starte optagelsen på, ikke også? Det er jo ikke engang startet med, der er fucking gået 5 minutter. Nå, man. Ej, undskyld. Okay, rolig. Jeg ved ikke. Jeg kan høre, Alexander lidt mopset. Kan man opsætte igen, ikke også? Og jeg smadrer dig i morgen. Hvordan det går til. Hvorfor er du så mopset, Alex? Rolig. Nå, så skal du høre noget af mine her. Skal du ned af mig? Undskyld, hvad? Jeg går ikke Nej, nej, det gør du i hvert fald ikke. Alexander går i aggressiv mode. Nej, det er fordi, du skal hjælpe mig med huset. Det er eneste to, der skal bygge på det hus der, ellers så bliver det bare lort. Hvad? Stod du Islam? ikke eller ikke? Nej, det gør jeg i hvert fald Nej. ikke efter at se det jordhus, du har lavet. Hvor er den bunker, Mikkel? Du skal I se det hus, som Mads nogensinde, det bedste hus, han nogensinde har bygget. Det er lige her. Mikkel, hvis du udlægger det også, så jeg kommer efter dig. Ja. Isbjørn er meget hemmelig bunker. Isbjørn er meget hemmelig bunker. Det er jo ikke hemmeligt, når der står meget. Isbjørn er meget hemmelig bunker. Og der står hemmelig på. Så der er der. Jeg har du TNT klar herovre. Okay, så hvis vi husker væk, ikke også, så kan vi spille dig for skylden. Hvad? Nej. Må jeg ikke udvide bunkeren, please? Okay, Må jeg ikke udvide den under med noget TNT? det er jo bare sgu for at sætte ret op, så nu går i stykker, altså. Ja. Og drenge, jeg har fundet sådan en flyvende base. En flyvende Fuck. bag. En, der har noget flint. Ja, jeg har faktisk. Ja. Jeg har faktisk også den der flint. Må jeg lige få flint? Hvad er det? Eller bare giv mig et, mand. Jeg skal bare have en flint. Hvor er dørene? Det er godt nok. Jeg kan bede mig. Alec, hold dig lige for ørerne, hvis du ikke vil høre noget springe i luften. Dreng, Nu kommer Mugge TNT, mand, her. jeg har fundet sådan et hus. En flyvende hus. Jeg er så heldigt. Der springes! Allahu Akbar. Holy shit, hvad skete derovre? Hvad skete der lige derovre? Vent lige. Vent lige, jeg skal lige over og tjekke, hvad Mikkel han laver Mikkel. herovre. Altså, jeg vil Oh shit! Der springes! Allahu Akbar. Hvad er der sket hernede? Okay. Mikkel, nu kommer jeg ned, og så vil jeg lige se, hvad du har lavet. Hvad? Okay, jeg skal op herfra. Jeg skal op herfra. Det er nu. Hej hej. Mikkel, styr dig. Jeg vil udvide det. Jeg vil gerne op nu. Ja, vi kommer op nu, kom. Skåret. Mikkel. Nej! Der udvides! Mikkel, jeg kan ikke komme op nu på grund af dig, din... Skal jeg hjælpe dig op? Mikkel! Ja, er det ude? Hjælp! Hjælp! Der er noget sten. Jeg ved ikke, hvad jeg laver dernede, men altså, jeg tror bare, at jeg kører videre på min sti her. Nogen, der har nogle grus. Nu har jeg udvidet. Jeg har Meget. 14. Kom lige i home. F-home. Jeg elsker TNT. Hvor var det, du skulle udlægge mit hus? Det gør jeg heller ikke. Hvor er du, Alex? Jeg er her. Hello, Mads, kom lige her. Mads, kom her. Mads, kom her. Mikkel, må jeg låne ind i TNT? Nej, prøv lige at komme, Mads. Er du klar? Kom hen, hurtigt. Jeg skal lige... Hvad er det, noget at blande noget cobblestone og sådan nogle andre ting i også? Jeg tror det med, Mads. Lige hold det ned. Hvad? Ned. Er du klar? Der er nogle andre ting i, som cobblestone og sådan noget. Det gør jeg først, når jeg er færdig. Er du klar? Klar, Mads. Er du klar? Det er meget Akbar. Vi skal bruge mere grus. Dammit. Der er masser af grus lige der i søen. Ja, det kan jeg i hvert fald se. Holy moly. Mads, åbn de huller, Mads. Åbn de huller.
Åbn lige hullet. Var der også det, hun sagde i drenge. går, eller? Prøv, drenge, nu skal jeg altså lige være stille. Er I klar? Lov op. I skal, Okay, jeg venter. Løb ud. Du er klar, jeg er klar. Er I klar? Okay, okay. Løb, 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 løb. Og jeg kunne bare høre 4, 7, 8 TNT'er blive sprunget der. Men jeg... 14. 14! Men lige, jeg skal lige og se det krater der. Holy shit. Det er det main min. Det er det main min nu af der. Han er hjemmelavet alt muligt. Alexander, prøv lige at komme ned. Hvad lige? Den der hjemmelavet alt muligt, Mugge. Den er ret Emil, kan jeg få dig til at lægge cobblestone og sådan noget i? Hvorhenne? I stien. Okay. Ja, jeg kommer ned på bunkeren nu. Alexander, han skal lige se vores bunker her. Hør du, Alexander, du skal ned på den her mine, jeg lavede før. Det her, hvor det foregår. Ikke i bunkeren, eller hvad? Nej, det her. Nej, det er Hold op, bliv lige op. Og de spærrede af i PT. Indtil... Så er han bare kommet ned. Hvad helvede har I lavet? Hvad er der sket hernede? Vent lige, jeg skal lige have noget grapple, vent lige. Mig og Mads, vi kommer lige op og i en prut-duel her. Ja. Mugge, hvordan man skaffer TNT så hurtigt? Det er bare mode, så får du 32 TNT, og så fik jeg også. Så fik mig også bare skrive skræster i mode. Fuck, det var godt det der. Så måske Emil skifte nogle af dem med nogle cobblestone slabs, så jeg kan lige lave noget. Ja. Slabs? Ja. Jeg så kæft, det er godt arbejde, det der. Nemt. Sådan her, ikke? Så her. Emil, prøv at kigge. Emil, fucking lad være at gå. Prøv at se, du gør sådan her. Der er meget, kan vote på vote at. Følger vi jo for helvede ned. Nej, du løber lige over. Eller, kan jeg bare trykke dem alle sammen? Fuck det. Ja, det jeg ser det ikke lidt underligt ud? Nej. Det jeg gjorde, ikke? Altså, det bare åbn hver en, og så skrive det ind, at der var en robot, og at der ikke var en robot. Og så bare skrive, hvad jeg hed på Minecraft. Alex, værsgo. Tag noget af din kros. Jeg gør det på alle sammen. Jeg skal bare lige... A, 2, stack 3 her. Hvordan fuck gør du? Bare åbne alle sammen på en gang, bare gør det på den måde. Bare måle på alle sammen. Har du nogle slabs? Nogle cobblestone slabs, du kan bare lave nogle, hvis der. Ja, bare skrive skræster mål, ikke? Og tryk på den. Altså vote at. Nå, så tryk på det papir der. Og så kommer så en link frem i chatten. Der er nogen, der har glowstone med det. Du har slået chatten fra. Nej. Fuck, det var sjovt det der. Det giver mig totalt stress, mand, det her med slabs. Ja, det ved jeg ikke. Altså, spørg Alex. Det er ham, der vil have det. Hvorfor skulle der være slabs dernede, Alex? Det ved jeg ikke. Fordi Det ser bedre ud, ikke? De 5 øverste. Skal jeg bare trykke på dem alle sammen? Ja, bare start med den øverste og bare den dernede af. Fuck, det var godt det der. Ja, Alex. The server supports. Jeg er ikke en robot. Så jeg skriver mit Minecraft username, eller hvad? Nej, bare Minecraft navn. Ja, Minecraft navn. Mads Så mit Minecraft navn. Ja, det er Minecraft navn. Ellers kan du også bare skrive mit. Okay, eller vi skal samle alt cobblestone i et sted, fordi så kan vi lave en mob farm. Så kan vi få en fucking god ting ud af det. Okay, skal jeg bare begynde at lave et? Skal jeg begynde at lave en mob farm? Ja, fuck, du har grinet det der. Ja. Stå fast i en fucking pæl, for real. Oh my god. Alexander troede kun det var... 4 eller 5. Jeg kan godt lide, Alexander, du troede kun det var 8 TNT, jeg havde brugt. Hvad er det nu, skal jeg bygge den under jorden, så der er ikke rigtig nogen, der ser det? Nej, over jorden. Bare over jorden. Fuck det. Så er der sådan en stor kasse op i luften. Fuck det, mand. Fuck Nej, det. byg den under jorden. Okay, byg den. Det er Minecraft gamer. Oh shit. Okay. Så skal jeg blive det. Ja, nå. Må det i hvert fald vildt, du var inde at se. Med hvem? Hvorfor? Den var god, ikke? Ej, mener du det? Ej, jeg har kraften til bedre Star Wars film. God var den ikke.
Jeg kan mærke, at Jonas har givet den 7 ud af 10. 6. 6 ud af 10. Nærmeste. Jeg har fandme set bedre. Okay, hvor skal jeg bygge den henne? Under jorden. Den er ligegyldigt. Eller hvornår tog du hjem i går, Mads? Som var 3:30 eller sådan noget. Da I blev smidt ud? Ja, Hvem var det, der kom og smed jer ud? eller vi blev rigtig smidt ud, vi gik selv hjem, nogle af os. Kødte du egentlig med andre end betændelsesdame? Nej, Hvad med Jonas? Jonas E. Ja. Ja, det ved jeg, en tager han med Louise. Hvad for nogle drenge kysser han med sig? Jeg tror, jeg gik efter Claus, jeg ved det ikke. Ej, hvor var Claus irriterende og akavet at se på. Jeg havde lyst til at slå ham i hovedet hele tiden. Altså. Jeg bliver så sur. Lidt aggressiv herfra. Jamen, han står bare og fatter ingenting af, hvad der sker. Han har kraftigt mistet akavet, som nogen skal se. Han står bare, hvad sker der? Ham og Jonas, ikke? Jeg har simpelthen bare lyst til... Hvem var nu Jonas E. han kyssede med, Mads? Hvem var det nu, sagde? Jeg kan godt lige så snakke om kyssing. Det her, der skal fandme op på nettet. Måske skal vi lige tænke over, hvad vi snakker om. Hvad har Jonas E. kysset med Louise til festen? Det sagde han. Det sagde han jo til mig. Det sagde han sådan til mig. Emil kan også confirm det. Det kan jeg også godt. Kan jeg confirm det? Jeg sagde det nede på Ja. skolen. Det lagde jeg ikke mærke til. Dreng, nu har jeg fået på alle 5. Han har sgu da kysset med Louise. Prøv at vente, jeg skriver det til Louise. Skriv det til Jeg bliver til at teste. Har du kysset med Jonas? Eller hvad? Kilde af, jeg så det i øjenkrogen. Men Jonas, jeg hørte, du blev dumpet. Igen. Altså, jeg ved, Jonas E. han sagde, at du blev dumpet af Safra. Jeg prøver at kysse. Fuck, det var jeg sgu da ikke. Jeg skulle da meget dumpet hende. Jeg sagde sgu da, jeg gad at snæve med betændelsesdame. Ja, men så Har sagde var Jonas så med, men så sagde Jonas E. da du lagde dig frem for at kysse, så skubbede du så på en måde væk og sagde, ej, det er kys med dig eller sådan noget. Det sagde Jonas. Det her er Jonas E. Det er han, som dumper dig. Jonas, du sender mig et Snapchat. Jonas sender på Snap. Jeg skal se, hvad har jeg den her? 1, 2, 3, 4, Kan du claim noget større område? 6, Mugge, har du noget flint? 6, Ja. Kom. Han er flint. Lander flint. 6, 6. Det er tidligere, Okay, fordi okay. Sara hun var pisse sur på mig, fordi jeg havde dumpet hende. Hvor flint skal du bruge? Bare en. Nu begynder Mads på TNT. Nå, hvad er det? Jeg skal bare lige sådan. Det er nok at vente så. Hvad prøver du at lave? Ja, sat. Vent. Helvede, John, mand. Mugge, hvordan du må lave det der flint side? Wow. Jern op og lige op og høj. Op. Nej, det skal ligegyldigt, hvordan du sætter den. Jern op i højre hjørne, og så flint lige i midten. Det er metal, motherfucker. Mikkel, det kommer til at blive et helvede, det her. Ja. Anden etage sætter jeg i gang. Hvad er det der for noget Minecraft, I spiller? Faction. Spillede I ikke halv Towny, halv Faction? Nej, det gad vi ikke. Det var vi alt for gode. Ja, mig og Link, vi har allerede 10. Okay, når jeg prøver at lave flint side, så sker det bare. Prøv at give mig det. Jeg har lavet den. Det må jeg lade fuck op. Mugge, kom. Først af mig. Vil du godt være, at man skulle ind og join på et tidspunkt? Jeg har stadig mit metro-hack. Okay, du med? Og jeg har Wolframe, og så har jeg det der sådan andet lort her, ikke? Jeg kan ikke huske det. Ja, vi lukker lige af hænder for den her ting-note her. Mads. Mere for satan! Så lidt. Også lidt herop, Mads. Også lidt herop. Lav så en lille spor op til den her trappe her. Og så også lidt herovre, Mads. Hvor mange har du tilbage? En. Ja, så bare stil den lige der. Ja, Hvad er de her gang i? Hop op ad trappen. Tænk, og så hop op ad trappen. Og for satan! For satan, mand! Alle sammen. Jeg kan ikke høre noget. Nå,
Kom nu og tjek eksperimentet. Okay, Louise siger bare, at der var et tantekys. Og hvad er det? Det kan sikkert også godt. Ved du ikke, hvad et tantekys er? Nej. Det er sådan, at din Hvad? tante giver dig. Så du snæver vel ikke din tante i gulvet, vel? Det håber jeg bare ikke. Okay. Hvad, Emil, gør du det? Nej. Alec, prøv lige at komme herned. Alec. Hallo, Alec? Alec? Mads, jeg skal nok lige gøre det. Sprang du nogen som helst postkasse i luften, eller? Nej. Nej. Hvem sprang du, Alec? Storborg gjorde. Jeg reddede Martas, hvad hedder det? Martas skraldespand, nej, hvad hedder det? Postkasse, den forsvandt. Jeg har ikke sprunget postkasser. Jeg er ret sikker på. Alec. Tror jeg. Måske. Nå, mig og Mads, vi er færdige med vores eksperiment hernede. Ja, Ja, Mikkel, så råber du lige nummi herop. Ved du hvad, man, altså for at ødelægge postkassen, man behøver jo ikke engang et fucking kanonslag. Nej. Det gør man ikke, man behøver ikke kanonslag. Du kan bare... Det man skal bruge er Skruetrækker. skruetrækker. Så skruer man lortet af i stedet for. Så løber man. Gratis postkasse. Alec, jeg tror vi er færdige med den her. Der er gået 20 minutter. Færdig med episoden. Mig og Magnus, vi gik hjem på den der fest, vi fandt alle mulige spændende ting. Hvad fandt de? Vi fandt sådan neonlys og sådan en bil. Der stod sådan en mekanisk bil i en have. Kom ind Ja. for, dreng. Kom indenfor. Så slutter vi af, vel? Dreng, kom ind i huset. For satan da, det skulle vi sidde ned. Kom. Men altså. Hvorfor fuck udlægger du døren? Kick med Jeg Mass skal Faction. ind på altid. Kick Mass Faction. Giv mig døren. Giv mig døren. Godt så. Videre. Yes. Det var fandme bum. Det var en god episode, det der, synes jeg. Allahu Akbar. Nå, Ikke Isbjørn, Ja. bum. så må I... Jamen, så ses vi i næste episode, der er vel ikke mere at sige. Er det det? Jo, bum. Pik. Tak for at se med. Emil har en lille pik. Ses i næste episode. Hej.